Den film. What? Filmer den? Der er sådan en sjov samtale i baggrunden. Det er altid Jimmy, der står sådan, når Jimmy filmer, så er det altid ham og Sten, der står og taler alt muligt. He's like Usain Bolt. Usain Bolt in this house. Intense. Du også må kigge op nogle gange. Kom bare ud af, Sofus er her. Rigtig. Kom, Max, støtte. Og så er vi der, Mikkel. Så er vi der. God bold. Undskyld, jeg så dig ikke. Jeg troede, du var der. Bag ved ham, Arda. Og så er vi der. Kom, Maxi. Godt, Krille. Godt, Ali. Hold!
er væk. Kom igen. Kæft. Det er skørt. Men om. Vi plejer igen. Som en rigtig instruktør. Og en kaffe imens. Vi kaffe på næsen. Kom, det gør. Jeg holder varmen. Bagved dig. Hold kampen. Jakob, rigtig fint. Fortsæt hold. Op, Otto. Masser af plads. Nemlig. Og så Fiatom. Den afdækning skal lukke. Fiatom. Kom nu, gutter. Jeg siger det jo 20 gange, mand. På mål, hold. Sådan en gang. Så der sætter bi. Kæft, det er svært at nå at flytte den. Jamen også bare fordi det skal være stille og rolig bevægelse. Det skal ikke være sådan noget. Hvis man, så er der en eller anden, der sparker en bold, og så er, sådan, så er bolden helt ud af billedet. 0-0. Der er spillet 8. Sådan siger jeg. Klar, hvis du kommer central. Hey, prøv lige. Kom der. Lidt længere ind. Du skal længere ind, Sofus. Ind i banen. Ind i banen. Jeg siger ind i banen.
Krille. Ja, det er okay. Kommer til at være træet, nu! Bare lige holde øje med hans krop. Han spiller en lang smør, Max. Jeg spiller bare Jakobs plads. Så vi bytter. Fortnite. All night. Måske jeg tager toget, men så valgte min far lige at give mig list. Det var ret dejligt. Flot, Krille! Men det er så dårligt til gengæld. Først fod, Jakob. Ja, det. Godt, Jakob. Jakob, du er plads endnu. Du mister din plads. That's how it goes. Det er sådan, det går, når man er skadet, Magnus. Præcis. Jeg mister min plads. Jeg sad det holdet. Men når jeg spiller med B, det kører. Det hele er bare perfekt. Ja, så må det. Det er kun godt for holdet, at Jakob spiller godt. Det er godt, at han spiller godt. Det er godt, han spiller godt. Nej, han kommer, han kommer. Kom igen! Oh, høj. Det er fint arbejde! Det er ligesom vandløs kunst. Nej, det er ikke ligesom vandløs. Der er ikke noget kunst på. Ligner lige på vandløs. Nej, på den her er ikke vandløs. Har du set den? Har du set den? Kigge ned ad siden. Ja, det er seriøst en junkie, der har lavet dem. Det er bare græstæppe, der er blevet rykket med efterhånden. Det er helt... Prøv at høre en video af det med Jimmy og Sten. Det er lidt rodet lige i den tid. Kom nu, Dyrby!
Hamid og Atom. Og bare, vi er klar her. Hey, hey, kig nu bag ved dig, Sofus. Godt, Ras. Gang, gang, til Otto. Helt foran. Kom væk, hold. Hvis den ser det på kamera, så ser det den ligesom alle tingene meget længere væk. Ja. Men det er også bare svært at se, hvad der sker på kamera. Jeg prøv at kigge på linjen, men fald nu ned! Det ser helt klumpet ud på kamera. Du ender rykket! Nej, nej! Kom, kom, bare. Sofus, kom. Ja, den har du, Sofus. Kom, spil. Godt, Jakob. Den har Max. Otto! Det var godt, du også kan få den op endnu, ikke? Hvordan, Otto? Nej. Det kan man ikke, åbenbart. Nej, okay. Kommer til ikke. My bad. Godt sat i gang, Valde. Sådan noget, Christian. Altså, tror du, du kan spille igennem spiller, Christian? Spil nu i vinkler, mand! Det var åbne, åbne! Ej, men altså, Kalle! Hold væk! Tag turen, hold! Væk, Jacob! Godt, Jacob. Kom, Arthur, kom nu, Arthur. Jeg keder at sige det, men I laver faktisk nogle okay sideskift. Det er også meget ked af, jeg siger. Godt, godt vundet, Sofus. Ikke det banen.
Vær klogere i dit spil! Jakob, slå den, du sparker langt. Nej, Arlan, slå den, det er fint. Bare fint, bare bliv. Ja, bare gå med ind. Christian, samle op sammen med Ali. Ud på feltet og samle op sammen med Kralle. Nej, det er okay, bare bliv. Så kom, vent der. Det passer jo, Jakob er også hurtigt. Tobus, ind sammen med Jakob. Sagt, du har to, sig noget. Det er godt slået. Kom Mikael, I er der! Nå, så frisk var. Prøv ikke sådan et rygkæm. Artem lidt længere ned. Godt valgt, godt kom ud. Så du får støtte jo. Du skal bare holde den ud af, indtil du fik støtte. Rolig, Sofus. Masser af tid. Lille ryg nu. Pække. Ja, det er godt, Sofus. Centralt. Kalle er der. Og så Arda. Kom nu, Arda. Ja, tak. Og så skal vi være der, Mikkel og Max. Og så er vi der. Ej, kom nu, Arda. Mikkel! Den er rigtig god, gutter. Vi er nødt til at fortsætte med det. De reagerer lidt hurtigere på indløb. Kom, Sofus. Først på den. Godt, Jakob. Godt, Ali. Der skal støttes på, Ali. Kom, Ali. Arda, 2-3 skridt frem, og så hvis den bliver farlig, så kører du bare afsted. Og hvis den bliver dårlig... Kom til at være, tro på den! Kom ud, Andreas! Isak, videre, Nora, kom nu, hey! Falde meget hurtigere, Max! Nej! Tak, Kold! Godt, Jakob! Bare kør! Klar! Kom
Hvor kommer Mikkel? Træd op! Hvor kommer Max? Bare træd ud, træd ud! Christian, overtag, Max! Kom, forsvar, mand! Prøv nu at kigge på jeres 12 meters regel, mand! Ratio! Mikkel, selvfølgelig er det Mikkel. Det er Mikkel, han er vicekaptajn, så selvfølgelig er det ham, der er på. Jeg ved godt, I er herude fra en. Christian træner også hver dag. Godt brunser, de har Vipsen, som er skot, ikke? Vipsen Werner. Han er en legende. Vipsen Werner. Vipsen Werner. Vipsen Werner. Vipsen Werner. Han fik den ellers godt med. Kan du finde ud af at tale? Ja, det er fordi, han taler indover, men han fik den ellers godt med. Han manglede bare det sidste. Ja, han har lidt speed i støvlerne. Tæt på mål. Jeg ved ikke om det var tæt på eller ej.
Jeg siger, det kan godt være, at Andreas kun lavede én bas på hovedet sidste år, men det var en god bas. Jeg lavede 0, så... Står du skoer 3 mål? Der står ikke, jeg har skoer 3 mål. Hvad? Der står ikke, jeg har. Nej, jeg sagde, jeg har. Nå. Og så... Kom igen! Jeg var lige ved næsten. Pas op, Ina! Så har du den, Jakob. Dejligt, Jakob. Hold nu kæft, han har min nye form, midterfor for mig. Kom, falde! Joa, deltag nu, Joa! Det er godt, at du siger, men hvem siger ikke mig, Jacob, kunne spille midterforsvaret? Nå ja. Ellers så kan du også være, at jeg bare bliver det er klasse, Atom! Nej! Kom igen, det er sindssygt godt spillet! Åh, jeg er glad for dig. Tag lige hurtigt, da min mobil ringer. Kom, Sofus, færdig, Christian! Det er ikke dig, der skal støtte, Palle. Det er ikke dig, der skal støtte. Jacob, Ching-chong, der ringer til mig. En eller anden hvad? Ching-chong. Ej, det mener, der er hele tiden nogen, der ringer til mig, ikke? Og siger, ja, kommer du udenfor til det se? Luk middel! Så hvis jeg får en af mine numre, eller min numre, ikke? Det er tæt på til at se i en selv deres bedre mig. Så er vi der, Johan, der er der! Jeg blev ikke også. Ja, tak! Kom, Johan. Kom nu! Ja. Jeg blev ringe op sådan fra A-kasse, så siger, er du på arbejde? Krille, rigtig god aflevering. Krille, husk at blive i midten. Krille. Og så kom Jakob. Du må ikke vende. Krille, Jakob. Så er vi der, Andy. Nej, kom nu, gutter. I 2-1. Kom, Ali. Op. Nej. Ej, den røg for langt. Kom, Jakob. Forbi. Ja, Sofus. Ja. Hvis det er fucking svært at filme det der. Afslut! Det er svært at filme, når det kommer lige her. Hvad så Emilie, er du klar til at komme ind? Ja. Hvad tror du, du kommer ind som? Højbak. Højre dør. Det lyder godt. Højre dør. Jeg tror, den kunne miste. Jamen, jeg tror, at den det bedre, jeg ved ikke. Nu har han ikke været med på holdet i et stykke tid, fordi han... Ja, han har. Han har spillet op på holdet op til flere omgange. Og stoppet. Går vi her igen, ikke? Men han spiller sådan... Han spiller sådan en kant, bak, offensive pladser. Det går op, at man ikke tror det, men der er nogle gange, hvor dommeren lægger til det til. Altså, hvis der er, så er det en god idé, men jeg tror ikke, at det er mere, Jacob! Kom igen! Kom, Jacob! Kom, Carl! Kom, Carl! Kom, Carl! Ah!
reaktion inden han flytter. Isak. Ja. Godt. Skal vi slukke den, ikke? Jo. Bare vi tager den lige her og slukke.